Kvaderpudse blev brugt som en del af facadeudsmykningen på mange af de byejendomme, der blev bygget fra 1850'erne og frem til 1920'erne. Industrialiseringen gav nye byggemetoder og materialer, og man ønskede, at ejendommene skulle ligne flotte og imponerende palæer båret af natursten. Derfor kom kvaderpudsen for alvor i brug. Byggestilen var inspireret af Sydeuropa med kapiteler og pilastre og mange særprægede overflader. Nogle steder skulle overfladerne ligne granit, andre steder skulle de ligne sandsten. Der blev udført sublimt udsmykningshåndværk i kvaderpudse. Der findes mange forskellige varianter af kvaderpudse. De mest almindelige typer er stænkpudset kvader, der ligner groft tilhugget granit, diamantformet kvader, der har en pyramidelignende form, bueformet kvader, som altid runder udad, pudekvader, som også runder udad, så de faktisk ligner en pude. Og så er der selvfølgelig almindelig kvader, der er planpudset på oversiden. Endelig er der også denne version, der hedder refangpudse. Her er der kun langsgående dybe fuger i facadepudsen. Nogle ejendomme har specielt kvaderpudse omkring hushjørnerne. Det er en markant udsmykning, der giver en flot afslutning. I forbindelse med en renovering kan man komme i tvivl om, hvilken type kvader ejendommen har haft. Men på de lokale museer kan man ofte finde billeder af facaden, så man kan genskabe det oprindelige udtryk. Man kan også få analyseret mørtlen for at finde den oprindelige mørteltype. Specielle personlige udsmykninger samt vind og vejr slider hårdt på kvaderpudsen. Hvis kvaderpudsen slipper facaden, er det vigtigt at få den renoveret, så ejendommen bibeholder sin oprindelige karakter. Her følger vi arbejdet med en facaderenovering, hvor ejendommen føres tilbage til dens oprindelige udseende, nemlig med en kvaderpudse udført med lister. Her kommer et stykke original kvader til syne bag et skilt, og det bliver brugt til at genskabe en nøjagtig kopi. Sådan her bliver profilen, når den gang er færdig. Og når det er malet og det hele, så ser det sådan her ud. Pudsen bankes ned til den rå mur, så muren er klar til opsætning af profillister. Listerne skal først renses, druknes og gennemvædes i vand. Derefter smøres listerne med olie, så de nemt kan tages ud igen, uden at ødelægge den nye kvaderpudse. Det er vigtigt, at mørtlen har den rigtige konsistens, så den kan blive siddende på muren. Og så kaster jeg det simpelthen bare på. Der hvor den skal sidde, pinden. Og jeg kaster gerne rigeligt på, for jo mere der på, jo bedre, kan man sige. Og så tager man pinden, og så ved man, så har man målt op, hvor den ved, hvor den skal sidde. Så sætter man den. Ellers bare. Og så tjekker man den også her, den her vej, for at være sikker på, at den er der. Så det går ikke, den sidder skævt her, det kan man se. Så den skal man sørge for også at gøre, det sidder lige. Nu skal den næste profilliste sættes op. Og her skal så være 36 fra midt til midt. Og jeg kaster det på, sådan så det sidder fast. Efter der er kastet ud, tjekkes målet igen. Jeg har målet for midten af den pind, jeg har sat op hernede. Og jeg har selvfølgelig målt dem igennem med... Eller skudt det igennem med et loddestok. Så jeg ved, hvor høj den er hele vejen rundt. Konduktøren har givet mig målet på 36, det skal der være, fordi det har der været på de gamle åbenbart, ude på gadesiden her. Så inden jeg trykker den ind, så sætter jeg lige loddestokken på, så jeg ved sådan nogenlunde, hvad retning jeg skal herinde. Der skal ikke helt ind til den gamle mur. Når profillisten er i vatter, fyldes der godt op med mørtel omkring listen for at undgå luftlommer. Så er det godt at bevæge murskeen frem og tilbage her, fordi så kan man trykke det op, så rykker man ikke pinden så meget. Og nogle gange så vil de bare ikke sidde, så falder de ned, stort set hele tiden. Så kan man have god tålmodighed, når man siger det sådan. Så ja, tålmodighed er en god dyd. Og så sidder det, og så kan man kaste ud imellem, som jeg sagde nedenunder. Man kan kaste ud her imellem og fylde det ud simpelthen. Mørtlen lægges på i lag.
Inderst lægges en grov mørtel, og mørtlen skal være finere, jo tættere man kommer afslutningen. Ja, her er vi så færdige, så nu skal vi have pindene ud. Så det jeg gør til at starte med, det er at jeg slår på den, for lige at få den til at løsne sig lidt. Hvis jeg kan. Her ryger det yderste lag mørtel af i kanten. Det kan ske og kræver en lille reparation. Til gengæld står profilet i dybden flot. Så har vi så profilen der bagefter. Så jo, den ser fin ud, men problemet er her, når man skærer ud mellem 2 vinduer. Du kan ikke køre pinden ud til den ene side. Du bliver nødt til at skal vrikke den ud. Så mange gange så vil det gå i stykker, næsten altid. Fordi pusten går ind og sætter sig herinde på pinden, på kanten, og så river du det af. Så der vil altid komme en lille reparation. Det er så en kvaderpus også. Det er en anden måde, man kan lave kvaderpus på. Her kan man kaste det på. Når man har pudset det, så kaster man det på sådan her, så det får den her struktur til sidst. Og man har jo stadig pindene på hernede, som sidder. Så man får ikke noget på hernede, den ser stadig glat ud hernede. Frem til omkring år 1900 blev kvaderpus hovedsageligt fremstillet af kalkmørtel, og efterfølgende blev kvaderne kalket. I 1868 fik vi den første cementfabrik i Danmark, og derefter begyndte man at bruge cementbaseret mørtel. Den er som kvaderudsmykning mere modstandsdygtig over for vejrliget, hvis den ikke er overfladebehandlet. Det blev moderne at lade kvaderpussen stå rå uden overfladebehandling. Når cementen blandes med bakkemateriale, fås en gylden farve, og når den blandes med sømateriale, fås en grå farve. Selv cementbaseret mørtel bliver også slidt. Her er den pudsede indfatning omkring kældervinduerne blandt andet angrebet af salt, og det er med til at nedbryde den. Det ses tydeligt på denne ejendom fra 1923, at de pudsede dekorationer bryder den store overflade, så der skabes kontrast til murværket. I bybilledet er de mange forskellige facader med deres fine nuancer og former en vigtig del af vores miljø. Kvaderpudsen er med til at fortælle om en periode omkring år 1900, hvor vores byer udviklede sig dramatisk og i hurtigt tempo på grund af industrialiseringen. Når vi renoverer de gamle ejendomme og facadernes kvaderpus, er vi med til at holde liv i vores fælles historie og i vigtige kulturværdier i vores byer.